Og du tror, det kommer til at sne på lørdag? Det håber jeg. Jeg vil altså gerne snart ud af kælke igen. Ja, det vil jeg også godt. Det var sjovt, den dag vi var ude på Kælkebakken. Mhm. Det var altså rigtig hyggeligt. Ja. Så du ham der væltede ned? Ja, ham der var lige ved at falde i bækken. Ja. Der grinede jeg godt nok meget. Det var sjovt. Det så faktisk rigtig sjovt ud. Ja. Jeg håber ikke, han slog sig. Nej. Jeg tror heller ikke, han gjorde. Han grinede der selv bagefter. Jeg kunne også godt tænke mig at komme ud og kælke en dag. Lotte, du må ikke lege med ild. Jo, jeg må. Nej, det er farligt. Nej, det er jeg. Jo, fordi Ja, hvis der går ild i... lugt. Nej. Det lugter godt. Det er julestemning. Jamen, det er farligt. Det skal man ikke gøre, Lotte. Der kan gå ild i, hvis der går ild i hele juledekorationen. Det gør der jo ikke. Jeg passer jo på. Nej, men det kan du godt sige. Hvis du er uheldig, der ryger en glød ned, så kan der gå ild i det jo. Jeg er jo ikke uheldig. Kan du ikke se, hvor godt jeg passer på? Lotte, lad nu være. Det kan jo godt gå galt. Hvor er du irriterende? Kan du ikke se, at jeg bare sidder her og laver lidt julestemning? Jamen, Det er jo det, der er meningen. Man laver ikke julestemning ved at lege med lyset, for det er farligt. Ja, jeg tror godt nok også, Lotte, at det er en god idé, at der er nogle voksne, hvis man skal lave julestemning med ild og græn. Det er ikke noget, at børn de må gøre selv. Så kan det også være lige meget med, at jeg er så rundt til at være julestemning. Lotte, du skal da ikke blive sur. Jo. Nej, skidt med det. Det er vigtigt, at der er voksne til stede, når man leger med ild. Ikke også, Michael? Jo, fordi der kan godt falde en glød ned, som man ikke ser, og så efter en halv time begynder det måske at brænde. Og så går alt vores julepynt, det går op i røg. Og klippe juletræer ud af pap. Ja, det er de her. Nej, hvor er de flotte. Ja. Så kan vi måske senere klippe nogle små stjerner og nogle små bitte julehjerter, vi kan sætte på de her og hænge op. Ja, for søren, det tror jeg bliver flot. Men vi skal altså også snart have et eller andet sted, som vi kan hænge alt vores julepynt op på. For vi har altså snart fået meget. Ja, en dag så får vi nok et juletræ. En dag så tror jeg, vi skal ud og fælde et juletræ. Har I lyst til at være med til det? Men det er nok lidt for tidligt endnu. Ja, så vi må finde på noget andet inden da. Ja, men så tror jeg, vi må hænge det op på en snor eller et eller andet, så vi kan se, hvor fint det er. Ja, det tror jeg er en god idé. Det er faktisk en rigtig god idé med en snor. Og så tror jeg vil se, om jeg kan finde på et eller andet, jeg kan drille med. Fordi jeg er sådan i et drillehumør. Ja, men du skal altså ikke drille os. Nej, det tror jeg heller ikke, jeg vil. Ikke. Jeg vil i hvert fald ikke fortælle jer det først. Men ved I hvad? Jeg var ude at drille nogen i går. Hvem var du ude at drille i går? Jeg har været op på brandstationen, og så synes jeg, at det var sjovt lige at drille brandmændene lidt. Ikke sådan, at de blev sure på mig, eller de blev kede af det, men bare sådan lidt for sjov. Blev de så i julehumør? Ja, det tror jeg. Fordi i begyndelsen, der kunne de slet ikke se mig, men bagefter, så kunne de alle sammen se mig, og de sagde, at de blev rigtig julestemning. Jamen, så er det jo godt. Ja, har I lyst til at se, hvordan jeg gjorde? Ja. Hvad så, Michael? Skal jeg åbne lågen? Det synes jeg var en god idé. Vagtværelset, hvor Thomsen lå og sov. Han snorkede godt nok, men det betød vist, at han sov dybt og drømte om noget, han godt kunne lide. Jeg havde taget noget julepynt med, som jeg tænkte, at der skulle hænges op på Falkstationen, så de kunne komme i julehumør. Prøv at se, hvad jeg har taget med. Jeg har det lige her.
tror, Thomsen han lå og drømte om juleaften. Og så kom jeg i tanke om, at jeg ville lægge noget julepynt op på hans hoved. Det kunne han ikke rigtig forstå, hvad det var for noget. Han troede, hvis det var hans kammerater. Hvad er nu det her for noget? Det er bare for meget. Hvem er det, der laver sjov med mig? Hvad mener du? Hvad jeg mener? Ja. Jeg har troet fuld af julepynt derinde nu her. Er lige vågnet? Det giver jeg ikke noget til. Hvad er det for noget? Er dig, Larsen? Nej, det er bestemt ikke det. Nej, jeg er lige kommet. Jeg er lige kommet. Vi vil have kaffe. Det er altså meget irriterende. Jeg sidder her og læser. Hvad? Det er meget irriterende, det der. Nu kommer jeg og får noget kaffe. Hvad er det for noget røv? Det er dig? Nej. Hvad du har fået? Jamen, jeg kan vågne den der julepynt helt ude. Du drømmer, hvad mand? Det er savfuld, du. Nej, du drømmer. Ja, det er jo en kønkammerat. Lad os se. Ja, du kan lige huske at bakke op. Nej, det er dig, der har Tak skal til. Hvad er det noget? Hvad? Hvor er den julehønte, eller hvad siger du? Hvad er det noget? Hvad siger du? Det er jeg bedst selv. Nå. Ja. Ja. Hvad er nu det for noget, det her? Hvem hængte den gang en op? Det er sgu ikke. Hvad? Nej. Hvad er det? Hvad skal det ikke godt for? Hvad? Så med dig? Det er dit julesager der. Ja, det er et eller andet vej. Hvad? Det er et eller andet vej. Hvad er det for noget? Hvad? Nej, Peter. Nej. Ja, vi skal garanteret ud og kigge efter, hvad det er for noget. Der er en eller anden, der er helt dårlig. Og så gik de ud for at se, om de kunne finde ud af, hvem det var, der lavede sjov med dem. De kiggede bag ved Falk-bilerne og bag ved den hvide bil. Skulle han også lige hen og se, om der var nogen. Men jeg var der ikke. Måske var der nogen inde bag ved døren her, tænker han. Men der var jeg heller ikke. De kunne slet ikke finde mig. De ved nemlig ikke, at jeg var henne i køkkenet, mens de var ude i garagen. Og henne i køkkenet, der lavede jeg noget meget hemmeligt. Nej, jeg sad heller ikke inde i Falk-bilen der. Så tænkte de, at de kunne finde en over i brandbilerne. Der var heller ikke nogen. Det var da mærkeligt, siger han. Lad os gå tilbage i køkkenet og få noget kaffe. Det var mystisk. Der var jo ikke nogen, snakker de med hinanden om. Så nu skal jeg skynde mig i køkkenet, for nu kommer de. Hold dog op. Nej, hvad? Hvad er det? Det er jo julepynt. Ja, sagde jeg, der var et eller andet lumsen. Ja. Hold dog op, det er flot. Hvad? Jeg vidste, Ja, at der det er var det det. hele. Nej. Nej. Prøv at se der. Der står en nis. Hvad mener I? Det kan ikke passe. Nej. Nej. Hold da op. Tror du på næser, Peter? Jeg tror på julemanden nu. Det. Jeg ved ikke, hvor meget sikkert i. Det er det. Det er bare for at gøre den op. Hvor blev han af? Jeg så ikke så meget brev her. Hvad?
Der er en omvandret sten hjemme. Hvor blev han af? Så lige meget, jeg kan ikke lige se, hvor han har flyttet på den vej. Henrik? Hold da op. Simpelthen bare fisk. Nej. Hvem var det? Er det en fisk? Det så godt nok sjovt ud, Multe. Ja, det var sørme og skægt da. Er du i godt humør nu, Lotte? Ja, nu er jeg i meget bedre humør. Det var dejligt. Og ved du hvad? Nu har jeg også lige været ude og hente noget papir, så jeg kan klippe hjerter og stjerner til Michaels juletræ. Ja, det var en god Det var idé. godt. Jeg har altså kun kunnet finde en saks, men hvis du vil, så kan du jo tegne på bagsiden, så kan jeg klippe efter dine streger. Ja, det kan jeg gøre. Så nu synes jeg, det ser ud til, at I kan samarbejde igen og få klippet noget julepynt. For det vil godt nok være dejligt, hvis vi kan få en hel masse julepynt her i Multes julestemningskontor. Det ville være rigtig godt. Tror I snart, at posten kommer, så vi kan få nogle breve? Ja, jeg tror snart, at posten kommer. Det håber jeg. Det er jo det, der er meningen. Her, du kan altså også lime dem på, jo. Ja, så gør jeg Men det. tror I, at børnene de ved, hvor de skal sende deres brev hen? Ellers så må vi fortælle det en gang til. Kan du huske det, Michael? Ja. Adressen er Multes julestemningskontor. Vester Ringvej 9, her i Bjerringbro. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, at det var godt, det var dig, der sagde det, for jeg tror ikke, at Lotte, hun kan huske det. Jo, jeg kan. Kan du det? Skal jeg sige det igen? Ja, det kan godt være, det var en god idé. Okay. Adressen det er Multes julestemningskontor, Vester Ringvej 9 i Bjerringbro. Ja. Synes I, at vi skal sige farvel til alle børnene nu? Og håbe, at de får en rigtig god lørdag aften, og de også har det rart i morgen. Det er søndag. Det er anden søndag i advent i morgen. Nå ja. Så må jeg hellere se, om jeg kan komme ud og finde en adventskrans, så vi kan få en adventskrans herinde. Ja, det var en god idé. Men nu skal vi jo også til at sige farvel, så Michael kan komme afsted. Ja, det er rigtigt. Ja. Farvel. Farvel, farvel derude. Så skynder jeg mig ned og prøver at se, om jeg kan finde en adventskrans. Okay, så klipper jeg lidt julepynt imens. Så nogle hjerter og stjerner og sådan noget. Ja, jeg sætter lige det her hjerte på her, så skynder jeg mig at gå ned og finde en. Det skal være en rigtig flot en, du skal